Nu kommer Onkel Geo. Onkel Geo er altid forrest, når det virkelig gælder. Det er Bertram film nummer 2. Den hedder 3 engle og 5 løver. Men der er kun én Bertram. Men hvilken Bertram? Bertram og de 5 løver. Onkel Geo er en ualmindelig flot fyr, som hele familien har ubegrænset tillid til. Synes du ikke, at jeg skulle holde maleriet? Nej, det klarer jeg sagtens selv. Ellers tak. De har fandme stjålet mit maleri. Shhh, kom nu. Det er Onkel Geo. Bunderose, gamle tøs. Kan du kende mig? Ja, det kan jeg. Ja. Der glemmer man ikke så let. Dag, Tante Gytte. Giver du en gulerød? Der er ingen, der kan tvinge mig til at tale med hende. Nej. Jeg tror, vi alle sammen vil være meget taknemmelige, hvis du vil være tavs, mens hun er her. Onkel Geo dukker hele tiden op, hvor der er brug for ham. Han lader aldrig Bertram være alene med de vimmelige skurke, der er helt rundt på gulvet og stive af skræk, når de bliver forfulgt af Onkel Geo, der faktisk styrer det hele. Og ja, lille Bertram er selvfølgelig også med. Ja, jeg vil gerne. Jeg er bare for stor. Kom nu afsted. Dette maleriets vidunderlige tempel, hvor så store mestre som Rembrandt, Van Gogh, Mozart og den lille havfru hænger. Nu skal Bertram og de 5 løver også derinde hænge. Nu kommer Onkel Geo i 3 engle og 5 løver. Og I skal også møde Oscar, Winnie og Anders og alle de andre. Tag hele familien med til Bertram film nummer 2. Husk også at tage mormor med. Og så skulle jeg hilse og sige fra Tante Gytta, at hun kommer i hvert fald. Det er en aftale.